Hej med jer. Så kom vi en uge ind i 2026. En god anledning til lige at kigge lidt tilbage i tiden og lidt frem måske. Kan I huske Tidsrejsen, den her julekalender? Jeg kunne godt tænke mig at rulle tiden tilbage til det år, hvor meget den rejse foregik. Nogle af jer kan sikkert tydeligt huske 1984. Andre var kun børn, og nogle var måske slet ikke født dengang. I øvrigt er 1984 titlen på en ret god bog, men det er en anden historie. Men tiden, det er en vigtig størrelse, og der var faktisk en enkelt ting i kongens nytårstale, som jeg synes er værd at huske. Han sagde nemlig det her: Vi har følt os trygge så længe, at vi nær har glemt, at det kan være anderledes. Så den lader vi lige stå et øjeblik. Sofie og Dixie, altså Tidsrejsens to hovedpersoner, de var ofte en tur i 1984. Det var en verden, hvor det hele var analogt. Man snakkede kun med hinanden face to face, og det mest elektroniske, det var, når man snakkede telefon sammen. Men det var altså sådan en med en ledning, der sad fast i væggen selvfølgelig. Og der var også små, smarte skærme og telefoner, der blinkede, men det var kun på tegnefilm. Jeg kan godt huske, da al kommunikation med for eksempel DSB og kommunen og så videre, eller banken, at det foregik face to face eller i telefonen. Og skulle man finde vej, der kiggede man først på et landkort måske, eller også så kiggede man i en trykt køreplan, eller også så købte man en billet på stationen. Og hvis en af vennerne ikke var hjemme, og jeg lige ringede til ham for at få med i byen, ja, det var bare ærgerligt, men altså, jeg vidste jo godt, at han ikke kunne rende rundt med en telefon hele tiden, vel? Ja, meget, meget primitivt. Men lige meget hvad, så havde vi alle en direkte kontakt med andre, uden tekniske mellemled. Men i dag er hverdagen jo meget nemmere, ikke? Vi klarer det meste, inklusive julegaverne, helt uden at stå i kø eller noget. Og vi behøver ikke at ringe til folk hele tiden. Nej, fordi vi kan bare sende en sms. Og vi slipper for at købe busbilletter, togbilletter, for vi har et rejsekort. Og det bliver så forresten tryllet om til en app lige om lidt. Men hvorfor nu hele det eventyr om fortid og nutid? Jo, det er fordi digitaliseringen har udviklet sig til et monster, som styrer vores liv, og ikke omvendt. Og hvad var det lige Frederik sagde? Han sagde, at vi har nær glemt, at det kan være anderledes. Og det betyder jo egentlig, at man stille og roligt har vendt sig til noget, uden rigtigt at opdage det. Men hør lige en gang, det kan sagtens være anderledes. De digitale opfindelser kommer nemlig ikke sådan lige derop fra. Nej, de kommer fra industrien. Jeg er rent udsagt ved at kaste op over alle de der eksperter og politikere, der snakker om noget digitalt og siger, jamen vi må følge med udviklingen. Udviklingen, det er et fantasidyr. Det handler ganske enkelt om at vende hovedet 180 grader og sige, okay, hvad har vi brug for som mennesker? Hvad tjener os bedst? Vær venlig og producere så noget til os på vores præmisser. Tak. Vi skal ikke være maskinstormer, vi skal ikke tilbage til stentavlerne. Men vi skal sige stop over for et digitalt vanvid, der kun er styret af penge, ovenikøbet penge, som industrien har tjent for os selv. Vi har mistet noget. Især de af os, der er født før, måske 1984. Vi kan huske det. Fordi prisen for digitaliseringen, det er ikke kun noget med kroner og øre. Den er desværre uhyggeligt meget højere, selvom vi aldrig har sagt ja til at betale den pris. Vi har sagt ja åbenbart til at aflevere en stor portion af den fysiske, menneskelige kontakt, vi havde før årtusindskiftet. Det handler om vores fornemmelser og vores sansninger, vores kropssprog. Alt det, der ikke findes digitalt. Vi har ganske som i 1984 et behov for at kommunikere. Men for mange af os, så foregår det i dag via digitale medier. Jeg tror, vi som befolkning har mistet en række sociale færdigheder. Og vores fornemmelse for andre mennesker er ved at blive til en slap muskel, der ikke har fået træning. Og det er blandt andet, fordi vi mødes hele tiden, men alligevel uden rigtig at være sammen.
Og igen er der så det med alderen. De yngre generationer har slet ikke mistet noget af gode grunde, for de lærte aldrig de her ting. Der er lige et par tal, og jeg lover at spare på dem. Det vi på nysprog kalder de sociale medier, omsatte i 2024 for 327 millioner kroner alene på reklamer til de 8-17-årige. Og hvert barn brugte i gennemsnit 54 dage om året på de her platforme, eller 1400 timer om året, hvis det lyder bedre. Og vores mentale sundhed er blevet meget dårligere de sidste 10-20 år. Især for kvinderne. Hele 35% af kvinderne mellem 16 og 24 år scorer for eksempel meget lavt på den mentale helbredsskala. Og der er tegn på ensomhed blandt hver fjerde unge kvinde. Og når det gælder stress, så scorer halvdelen af den samme gruppe højt på den skala. Nøgleordene her er isolation, ensomhed og mistrivsel. Og lige præcis de tre ting er den allerbedste gødning for et usundt, teknokratisk og totalitært samfundssystem. Og det er den rene gift for demokratiet, fordi det åbner porten for fjendebilleder, polarisering og manipulation. Der er ingen, der har dokumenteret en sammenhæng mellem den digitale kommunikation og så den dårlige trivsel. Men jeg vil dog våge den påstand, at graden af kontakt mellem mennesker har en ret afgørende indflydelse på vores livskvalitet. Og det samme kan man sige om retten til et privatliv. Og så er der nemlig et andet problem. Vi har desværre en regering, der trækker i den stik modsatte retning. Inden længe vil vi igen høre om et lovforslag, der giver efterretningstjenesten lov til at registrere og overvåge digitalt alt, hvad vi foretager os. Uanset om vi er lovlydige eller ej, det er lige meget. Og hvis det lykkes, så kan vi hurtigt give baghjul til både Nordkorea og det hedengangne DDR. De vil være grønne af misundelse, men dem plejer vi ellers at fordømme, fordi de er så totalitære og har sådan et totalt greb om befolkningen. Der er også i flere andre sager, hvor regeringen har et meget afslappet forhold til sådan noget med privatliv og rettigheder, og i øvrigt også til grundloven. Det er for eksempel de amerikanske baser i Danmark, og det gælder domstolenes uafhængighed, og det gælder selve den måde, Folketinget arbejder på, eller burde arbejde på, hvis de skulle følge deres egne regler. Og hvad angår rettigheder, så samarbejder Mette Frederiksen i øjeblikket med Italiens højre radikale regeringsleder Giorgia Meloni om at få udvandet den europæiske aftale om menneskerettigheder. Ja, tak for kaffe. Men, hvad gør vi nu, lille du? Jeg skal nok lade være med at prøve at synge ligesom Kim Larsen. I hvert fald skal vi til at tale mere med hinanden ansigt til ansigt om alle de her ting. Hvad vil vi? Hvad drømmer vi om? Hvor vil vi gerne hen? Snak med familien, vennerne, naboen, kollegaen, anyone. Og heldigvis er der også gang i flere initiativer i Danmark, som handler om demokrati, og ikke om partipolitik, men om at opbygge nogle fællesskaber, hvor vi kan mødes og tale om nogle vigtige ting, uden om politikere, medier og Facebook. Og rundt omkring har jeg set, at det blomstrer med små, farverige, livsbekræftende og analoge sammenkomster med fokus på nærvær og kærlighed. Så jeg vælger at tro på, at lyset overvinder mørket, og at vi bliver bedre til at finde sammen uden om det digitale filter. Mit eget ønske for 2026, det er også, at jeg bliver mere analog og mindre digital. Og i 2026 vil jeg gerne snakke med flere nye mennesker, jeg ikke har mødt før, altså ude i den fysiske virkelighed. Og i øvrigt satser jeg på at forlade Facebook, inden det bliver nytår igen. Men summa summarum, samtaler mellem mennesker face to face er ganske enkelt en forudsætning for at have et ægte demokrati. Uanset hvad man ellers har tænkt sig at stemme på osv. Så de eneste, der kan stoppe det digitale vanvid og den udemokratiske kurs, det er os selv. Der er ingen, der gør det for os. Vi bevarer Danmark.